Velkommen til video nummer 3 om kemiske ligevægte i kemi på B-niveau. I denne her video skal vi snakke om opløselighedsligevægte og dermed kigge på opløselighedsreaktioner på umættethed, mættethed og overmættethed og endelig på opløselighedsprodukter og hvordan sådan nogle udregnes. Opløselighedsreaktioner er noget, der er dækket før i en af C-videoerne. Det er jo dybest set bare, når man tager en fast forbindelse og opløser i et eller andet medium, som typisk kunne være vand. Og et eksempel på det, kunne være, når man tager calciumklorid på fast form, putter ned i noget vand, så vil der blive dannet nogle calciumioner, og der vil blive dannet nogle kloridioner. Men så nogle opløselighedsreaktioner kan sådan set også godt være andet end ionforbindelser. Man kan også tage en molekylforbindelse som diod, og hvis man så opløser den i noget heptan, så vil noget af det faste stof her altså også blive omdannet til at være opløst i heptanen. Og når vi har snakket om sådan opløselighedsreaktioner før, så har det tit været med sådan nogle terminologier om, at de kunne være, stoffer kunne være tungt eller lidt opløselige i vand. Og det er sådan set også fine nok definitioner, men der er også et ret stort grænseområde mellem en så sort-hvid definition af de her ting. Så det vi vil gerne på B-niveau, det er, at vi vil hellere snakke om opløselighederne af stofferne, hvor man bare måler dem i hvor meget masse af et eller andet stof, man kan opløse i en volumen af et opløsningsmiddel. Så det vil altså sige, at man tit vil angive sig noget i for eksempel, hvor mange gram af et eller andet stof, der kan være per milliliter af et andet stof. Og hvis man angiver det, så kan man tegne sådan en opløselighedsgraf her, og den kan man se, at opløseligheden af forskellige stoffer, eller i det her tilfælde calciumklorid i vand, den kan man se, at den er altså foranderlig ved temperaturen. Så jo højere temperaturen bliver, så kan der altså opløses mere calciumklorid i vand. Og det er det, man kan se på den her figur. Hvis man så befinder sig på den her blå linje, så befinder man sig lige der, hvor der præcis ikke kan opløses mere calciumklorid i vand. Putter man mere stof derned, så sker der ikke noget, så ligger det så bare som bundfald. Og hvis man har det, så siger man, at man har en opløsning, der er mættet. Så kan man selvfølgelig også sagtens forestille sig, at man ikke er nået til sin, man kan sige, mættethedsgrænse endnu for en opløsning, og hvis man så ikke er det, så siger man, at sådan en opløsning er undermættet. Der kan altså stadigvæk opløses noget fast stof i væsken. Og så kan man selvfølgelig også godt snakke om, at en opløsning kan være overmættet. Hvis den er det, så er det fordi, der ligesom er opløst mere fast stof i væsken, end der egentlig burde kunne være. Og det er ret svært at nå sådan en grænse, fordi hvis man ligesom bare går op til en eller anden mættethedsværdi og putter mere fast stof ned i opløsningen, så ligger det så bare som bundfald. Så hvis man skal nå at lave overmættede opløsninger, så det man typisk gør, det er, at man går hen til en højere temperatur, og så mætter man en opløsning der, og så lader man den køle ned, og så kommer man ligesom ind i et område, der er overmættet. Og det, der så typisk vil ske, når man gør det, det er, at der vil begynde at udfælde krystaller af den overmættede blanding, man så har, indtil man igen ligesom når ned til en mættethedsgrænse. Og det kan man selvfølgelig snakke om også i forlængelse af, hvad der handler om C-niveau, men man kan selvfølgelig også betragte de her tre mættethedsgrader som noget med ligevægte. Så man kan sige, hvis man har en opløsning, der er undermættet, så må det jo være sådan, at tilsætter man noget fast stof til den, så vil det med det samme opløses og ligesom reagere mod højre. Så i et tilfælde, hvor man har en undermættet opløsning, der har man altså en reaktionshastighed mod højre, der er større end den mod venstre, så det vil sige, at man har så ikke en ligevægtstilstand. Modsat kan man sige, at har man en overmættet opløsning, så har man det modsatte tilfælde, så begynder nogle af de forbindelser, der er i opløsningen opløst, at udkrystallisere som fast stof. Så det vil sige, så er reaktionen mod venstre altså af en større reaktionshastighed end reaktionen mod højre. Og endelig kan man så sige, at er man i en mættet opløsning, så er man præcis nået det punkt, hvor at reaktionshastigheden mod højre og mod venstre er det samme, fordi tilsætter man ligesom mere stof, så bliver der ikke opløst mere, og der bliver ligesom heller ikke udfældet flere krystaller, medmindre man selvfølgelig hælder mere fast stof ned i forbindelsen. Så her der vil altså være ligevægt, når man er i den mættede opløsning. Og hvis der er en ligevægt, så ved vi jo, at det kan være smart at opskrive en reaktionsbrøk. Så en reaktionsbrøk for en reaktion, som vi har heroppe, den vil vi kunne skrive op på følgende måde. Vi tager produkterne og sætter på tælleren, opløfter i potenser i forhold til, hvor store koefficienter vi har af dem.
og dividerer med reaktanterne. Det der så er med sådan nogle opløselighedsprodukter, det er, at vi skal være opmærksom på, at rene stoffer, de indgår i reaktionsbrygger med en konstant værdi på 1. De kan altså ignoreres. Og rene stoffer er jo stoffer, der er systemer, der udelukkende indeholder en kemisk forbindelse. Så det vil sige, at alle faste og flydende forbindelser er sådan set rene stoffer. Mens altså noget som opløsninger, hvor man ligesom har et stof, der er opløst i et opløsningsmiddel, vil være blandinger. Så det vil sige, kigger vi på vores reaktion herop, så vil vi kunne se, at reaktanten herover, calciumklorid, dens koncentration sætter vi ligesom til 1, og så betyder den ikke noget for, hvad reaktionsbryggen for den her opløselighedsreaktion er. Og det samme gælder altså alle andre opløselighedsreaktioner. Der vil det altid være sådan, at det faste stof, eller de faste stoffer, der indgår, der kan man sætte konstanten til 1, eller der kan man sætte som en konstant på 1, hvis man kigger på dem i reaktionsbryggerne. Og det kan man selvfølgelig tænke over, at det er lidt mærkeligt, men sådan er det altså for alle de rene stoffer, der findes, og man kan også prøve at tænke over, at dybest set er det jo også lidt mærkeligt at definere en koncentration for et fast stof, og den er jo dybest set altid det samme. Det kan godt være, at den ligger i en opløsning, der kan have forskellige koncentrationer, men det faste stof, der ligger på bunden i bundfaldet, det vil ligesom altid være den samme type krystal, så hvis den skulle have en koncentration, så vil den jo altid være det samme. Godt nok. Hvis man så har sådan nogle reaktionsbrygger for opløselighedsreaktioner, så plejer vi at sige, at den ligevægt, der så indstiller sig, når man når mættetheden af opløsningen, kalder man for opløselighedsproduktet. Så det betyder dybest set bare, at det er den ligevægt, der gælder for opløselighedsreaktioner. Den plejer man at kalde for K, selvfølgelig, som alle andre ligevægtskonstanter, og så plejer man at kalde den O, ligesom for opløselighedsprodukt. På engelsk hedder den S eller KSP, og det SP står der for solubility product, så er altså det samme, når man oversætter det. Så vi kan se her, at opløselighedsproduktet for reaktionen, vi havde her med calciumklorid, der bliver opløst i vand, det vil altså bare være den aktuelle koncentration af calciumioner gange den aktuelle koncentration af kloridioner i anden. Og det her opløselighedsprodukt, det kan vi, man kan sige, næsten se ud fra, hvad vi så før om temperatur, at det vil også være temperaturafhængigt, og det ved vi jo også, at ligevægtskonstanter som sådan er. Men det kan også være afhængigt af, hvilke opløsningsmiddel man kigger på. Så nogle gange, når man slår sådan nogle værdier op, så skal man være meget opmærksom på, hvilke opløsningsmiddel, der er angivet. Så kigger man for eksempel på de to reaktioner her, hvor vi tager diod og så opløser i heptan, og diod og opløser i vand. Så vil vi kunne se på deres opløselighedsprodukter. Er opløselighedsproduktet for opløsningen med heptan, den er meget højere end den for vand. Det giver også god nok mening i forhold til, at diod det er en forbindelse, der er meget upolær, og det er heptan jo også, mens at vand er polær. Så selvfølgelig vil diod have nemmere ved at opløses i noget, som har samme polaritet som den selv. Godt. Hvis man så har sådan et opløselighedsprodukt, så kunne man jo godt forestille sig, at man i stedet for at angive et opløselighedsprodukt, at man så gerne ville angive opløseligheden bare i gram per liter, som vi så tidligere. Og hvis man har det, så kan man jo starte med at ligesom slå sin opløselighedsprodukt op, ligevægtskonstanten, ved en eller anden bestemt temperatur. 25 grader har jeg valgt her. Og hvis man har det, så kan man jo vide, at hvis det man kigger på udelukkende bare er en opløsning, hvor man har taget en fast forbindelse, calciumklorid, og hældt ned i vand, så stammer, man kan sige, alle calcium og alle kloridioner altid fra det samme, man kan sige, sted. Så det vil sige, hver gang der ligesom er dannet en calciumion, så er der dannet to kloridioner. Så det vil sige, det kan vi dybest set sætte ind på de her to pladser, så vi siger, at der er ligesom dannet x calcium, så må der være dannet 2x klorid. Så kan vi sætte det her ind, og det her det kan vi løse for x og finde ud af, hvad det giver. Og det er jo en tredjegradsligning, så der er dybest set tre løsninger, men det er kun en af dem, der er reelt. Så det vil sige, så kan vi hurtigt sige, at udmærket, hvis man altså er ved ligevægt, ved mættethed, ved 25 grader i sådan en calciumklorid opløsning, så må den aktuelle koncentration af calciumioner være 6,7 molar.
Hvis vi så vil udregne, hvad stofmængden er af, eller har været af calciumkloridioner, som vi har mættet opløsning med, så kan vi jo sige, at det svarer fuldstændig til den mængde, der ligesom er blevet opløst til calciumioner. Og den mængde, den kan vi jo regne ud ved at tage den aktuelle koncentration af calcium, og så gange med volumen af den blanding, vi har. Og det er jo ikke her rigtig opløst, men hvis vi nu siger, at vi bruger 1 liter, så vil det, vi får ud som resultat, det vil jo så være, hvor mange gram vi har per liter. Så det vil sige, at i sådan en 1 liters opløsning, der må der være 6,7 mol calciumklorid opløst. Og hvis vi så vil regne ud, hvad massen af det er, så tager vi jo bare molarmassen af calciumklorid og ganger med stofmængden, vi lige har regnet ud her. Og det vil sige, at vi kan regne ud, at der må være 745 gram calciumklorid opløst i sådan en opløsning, der er mættet ved 25 grader. Så det vil sige, at opløseligheden for calciumklorid i vand, den er altså 745,0 gram per liter ved 25 grader. Og det passer jo også, hvad man kunne se på den graf, der var tegnet tidligere. Godt, det var det, og der var at sige om opløseligheds, ligevægte og ionprodukter. Der vil være flere videoer her, og der er også opgaver og quizzer inde på gymnasiekemi.com.